Hej, det er Vibeke her. Det er meget specielt at skulle lave sådan en video. Jeg håber lyset er som det skal være. Jeg håber rigtig meget, at I tager mig i betragtning som kandidat til en bachelorette, fordi at jeg kan mærke, at jeg synes, at det kunne være mega spændende og mega sjovt at få lov til at date på en helt anden måde, end jeg er vant til herhjemme. Jeg tror, det er meget mere mig. Der er mange følelser i det. Der er sygt mange fede, sjove oplevelser. Og der er rigtig god sådan, der er et rigtig godt udgangspunkt for at komme til at få nogle virkelig sjove oplevelser med forhåbentlig ens drømmefyr. Jeg er et meget følelsesladet menneske, men på den gode måde. Altså jeg kan, hvis jeg møder den rigtige, så får jeg ret hurtigt sommerfuld i maven. Hvilket jeg synes er en dejlig ting. Jeg har ikke en type som sådan. Jeg går meget op i sådan, hvem det er, jeg lige møder, og hvordan jeg ellers lige klinger med dem. Ja, jeg er meget i tvivl om, hvad jeg mere skal sige. Andet end at det er meget spændende, og jeg håber på at høre fra jer. Og I får mig altså virkelig i sådan en very natural udgave af mig selv her, uden make-up. Men det kan også noget. Så tænker, det var det.